Der er ikke noget ud over business cases. Det andet, andet det er jo metodikker. Så er det bare et spørgsmål, hvad for en hammer var det lige, du kan svinge i forhold til at lave en business case? Men du skal altid koble det op igen på det her værdiskabelse. Det er jo et enormt emne at cover på en time i virkeligheden. Men det tror jeg virkelig på, at bliver en fremtid. Nu bare for at fremhæve andre mig selv, sleek note, det går op for dem, jamen det er ikke nok med selvservice. Vi skal hjælpe dem til at få mest ud af vores værktøj. Äh, HelpHouse, også her for Odense sag der også oplever, jamen ved du, vi er ikke bare et softwarehus, der, der kan lave noget bedre med Sendesk. Vi er deres konsulenter om, hvordan du optimerer din kundeservice og får mere ud af det. Og ved at gøre det, så har du gladere kunder, der bliver længere tid, der køber mere hos dig. Så I, I vokser begge. Og det er jo det, som salget var i gamle dage. Det var en win-win. Du har den der, det vil jeg godt have, for det giver mig den her værdi. Så skal vi bare finde ud af, hvad det koster, så vi begge vinder på det. Og så længe vi begge to vinder ved det, så køber jeg stadigvæk hos dig. Så jeg håber da helt sikkert, at folk får øjnene op for det her. Det er en meget mere interessant verden i virkeligheden, hvis folk begynder at basere deres beslutninger på business cases. Øh, også på, altså når man skal afsætte en vare, at man så også gør det på business cases, og ikke baseret på, hvad kunne jeg godt lige tænke mig. Det vil være mit største råd til alle, der driver en virksomhed. Det er den der, Øh, når du laver noget, altså sælger en vare, vær virkelig opmærksom på, hvad for en værdi skaber det hos kunden. Fordi hvis det ikke skaber nogen, så har du ikke en lang vej i forretning på det. Så, så kommer du til at bruge lang tid på, at skulle sidde med nogle møder, med nogle kunder, der er utilfredse, som er dårlige ambassadører. Altså i Morning to winter, der, der, der går vi langt for at undgå negative ambassadører, for vi tror virkelig på, det har du som virksomhed ikke råd til. Tag en Tosh Pilot med 105 stjerner, og så har du en, altså en stjerne, som siger et eller andet rigtig grimt de tager dine penge og tager røven på dig. Den ene er nok til at ryste i din grundvold til at tænke, hmm, kan jeg stole på dem? Sådan er vi som mennesker. Vi har en eller anden lille ting op i hjernen, der, er, der er altid er lidt på flugt, ikke? gør. Øh, så, så, du skal virkelig tænke i, skaber jeg en værdi, hvis jeg ikke, altså ikke gør det, hvis jeg ikke er sikker på, at jeg skaber en værdi for kunden, så er du sikker på, at de køber ikke igen, og du risikerer faktisk i værste fald, at de fortæller andre, at du skaber en værdi. Selvom det måske bare lige var i deres case, du ikke gjorde det, du risikerer, at de spreder de her ringe i vandet. Så du er nødt til at, at, at have lyst og være drevet af at skabe en værdi for kunden.